Hvad så? Jo, alle sammen, og velkommen til. I dag, der er det vlogging-tid. Og grunden til det, det er fordi, at jeg tager ind i Jumping Fun, hvad det nu end hedder, trampolinparken her i Odense, som er åbnet for ikke lang tid siden. Det skulle være sjovt for i hvert fald unge mennesker, så nu prøver vi at tage dig ind, så tager jeg jer med, og så kan I se, hvad det er for noget. Let's go. Jeg fik fucking lige blodernæs, mand. Vi lige hører noget virkelig nederen. Da jeg går hjem fra skolen nu, så lå der en lort på vores græsplæne. Og gæt hvem der trådte i den. Det gjorde jeg. Jeg er nu på vej op mod busstoppestedet, fordi så vil alle os drenge tage bussen sammen derind. Og så er planen egentlig, når vi er færdige cirka kl. 6 med jobfonden, så tager vi ind på Dalle Valle, hvis I kender det at spise. Jeg kan klart anbefales, der er i avisen er der hele tiden nogle kuponer, så man kan spise 2 for 1 pris. Så lige et lille tip. Tag dig ind. Det er godt. Let's go. Nu er vi ved busstoppestedet. Vi har Dick og Godt her. Og Luke, Lars. Og mig. Så vi tager bussen med. Åh, alle sammen, det er Dick og Godt det her. Det er Dick og Godt. Ej. Det er fame. Hans adresse er... Se hvem der også er mødt op. Han har også lyst til at komme med. Så der er lige Frode først, og så der er en at hoppe. Fuck mand, der er en tank her i Odense. Det der, det er Danes... Ja, okay. Ja. Fuck de der mand, de gik bare over for ryg, de gjorde mand. Vi er nu ankommet til Jumping Fun, og vi kan se, her er indgangen. Det er Halloween tema, fuck hvor cool. Lad os gå ind og betale. Så er vi herinde. Det er ikke det bedste lys, men nu prøver jeg at filme. Fuck det ser flyvende strust. Kan du komme i op igen? Bare kravl. Syg action movie. Jeg følger med. Du starter, Benny. Jeg hopper derhenne. Ja, jeg gør det. Fuck dig! Gør det ondt? Nej. Luke, strus! Du må ikke lade det på benene, din pakke! KO! Det gør han bare. Fucking homo, hvad man? Perfekt, man. Er du okay? Du er perfekt. Ah! Jamen. Ej, det sletter du lige lidt af det der. Begge ting. Okay, vi har været inde og hoppe nu, og det var kraftigt fedt. Det kan jeg godt anbefale. Det er
rimelig dyrt, men til gengæld skal man kun betale for sokkerne én gang. Men jeg synes, det er alle pengene værd at tage derind. Så klart anbefales. Nu skal vi over til Dalle Valle og spise aftensmad der. Kraftedet med buffet, mand. Yes. Så vi kan tænke på alt det mad, han vil. Ikke nogen begrænsning. Jeg triller kraftedet med hjemme. Mit billede går i stykker, men det er lige meget. Fuck det. Fed. Det sprang. Ej. Altså, mine fingre gør meget ondt. Og efter det, så er det bare stille roligt hjemme med bussen. Mine fingre røg ind under... Lad os gå derover. Prøv at høre, mine fingre røg simpelthen ind under en af trampolinen, og så knækkede den bare. Pivler. Ej, tak. Det er Det Hvide Hus. Det er der Obama han er. Er det rigtigt kamera? Jeg ved ikke, er det god mad? Jo, fint nok. Prøv at se her. Jeg vil også gerne, jeg er Maxi Midskab. Jeg filmer mig, Det er Nørgaard, det der. Nørgaard. Ja. Maxi Midskab. Det her er jo lige meget. Jeg er taget. Desværre. Det her, det er det bedste sted at spise på en drengetur. Kom herinde, når vi har, hvis I har ikke kan. Odense Dalle Valle, søg på det. Og de har lækre medarbejdere. Vi finder bussen, nu tager vi hjem. Så afslutter vi. Jeg kan bare aflade. Vi skal nu tjekke. Hvornår bussen kommer, og vi frygter, at den lige har været her, og der er 40 minutter til, at den næste kommer. Lad os se, hvad siger den, drenge? Kommer i 17. 17, altså. Og det er gået 53 nu. Ej, så går jeg fandme. Så er 24 minutter til. Så begynder vi at gå lidt. Vi kan sagtens nå at gå længere ned. Ja, går hjem. Går du hjem? Ja. Går hjem. Hvor er det så? Jeg vil afslutte vloggen nu, fordi nu er vi næsten hjemme, så vi skal bare hjem i seng og i skole. Jeg kommer til at drømme om den der mand der. Og vi har fået meget sjovt ud af den ture. Blandt en fuld gold mand. Så. Tak fordi I så med. Giv et like, fordi Martina er med. Vi ses. Og Laura også med. Der er ingen, der kender Laura.